Ja, jeg vil gerne starte med at fortælle lidt om Frankenstein, hvem der har skrevet den, og hvornår den er skrevet, og sådan lidt om forfatteren og selve værket. Frankenstein er en roman, der er skrevet i 1818 af Mary Shelley, og den er så senere blevet oversat af Merete Pryds Helle. Det er så den version, jeg har læst på dansk. Og historien om Frankenstein, ja, den opstod simpelthen, da Mary Shelley, hun var på en ferie nede ved Genèvesøen sammen med sin familie og sine venner. Og så begyndte de så at sidde og udfordre hinanden til at skrive nogle uhyggelige historier. Og det var så her Shelley, hun skrev Frankenstein. Ja, så vil jeg lige komme lidt ind på resuméet og en fortolkningshypotese. Ja, altså bogen den omhandler videnskabsmanden Victor Frankenstein, som bor i Ingolstadt i Tyskland. Og Frankenstein han vil gerne forsøge at vække døden til live. Og det synes han selv, det er en meget, meget smuk tanke, han har fået. Og det er simpelthen hans store drøm, det er at sætte nogle kropsdele sammen, og så få liv i de kropsdele. Han bruger altså cirka 2 år på at samle ligdele fra 2 forskellige kroppe, og så eksperimentere med dem og sætte dem sammen. Og så november nat klokken 1, der lykkedes det omsider Victor Frankenstein at få skabt liv i det her døde, eller de her døde sammensatte legemedele. Og det begynder så at bevæge sig og rejse sig op på 2 ben. Og det er så først der Frankenstein han realiserer, at han faktisk begynder at frygte den her kreatur han har skabt. Og han flygter så simpelthen fra sit laboratorium i Frankenstein i frygt for at det monster skal angribe ham eller noget lignende. Øhm, og monsteret det følger så efter ham, fordi de gerne vil have Frankensteins opmærksomhed og gerne vil være ligesom et rigtigt menneske og især elskes ligesom et rigtigt menneske. Men Frankenstein han bliver ved med at afvise til at sige, at han vil ikke hjælpe ham, og især Frankensteins familie lærer også Frankensteins monster at kende, og de afviser ham også. Og monsteret foreslår, at Frankenstein skal bygge en brud til ham, eller sammensætte en brud, det vil sige en kvinde, som man kan være sammen med, eller som monsteret kan være sammen med, men det siger Frankenstein også nej til, fordi at han frygter, at de så kan få børn, og det vil udvikle sig fuldstændig frygteligt. Øhm, og det ender så ud i, at Frankensteins monster bliver fuldstændig vild af raseri, og så eskalerer historien lidt, og Frankensteins monster begynder så at slå Frankensteins kære ihjel, det vil sige hans kone og hans ven og hans far, og sådan, de dør. Og historien slutter så med, at Victor Frankenstein han vil hævne sig på sin skabelse og jagter ham så fra Herodes til Pilatus, men ender så med at dø af udmattelse. Og monstret destruerer sig selv, efter at det ikke kan se nogen mening mere, og de har mistet sin skaber. Ja, så vil jeg snakke lidt om analysen af centrale passager, og selvfølgelig af selve bogen. Altså Victor Frankenstein, han er meget passioneret omkring sin skabelse, inden han så får liv i den, og det er simpelthen hans store drøm at bygge det her, eller sammensætte noget, der er dødt, og så få det genlydet. Og det ses for eksempel på side 105, hvor jeg har et citat med, hvis jeg ikke havde været besjælet af en næsten overnaturlig begejstring. Og der ses lidt, at det er fuldstændig nærmest surrealistisk for ham, det her han har gang i, men alligevel så tror han på, at han kan få det til at virke, og det gør han jo også. Han får jo det her eksperiment, det lykkes jo for ham. Øhm, og det er virkelig en helt energisk tankegang, han har, eller tilgang til processen, om at give noget liv til noget livløst. Men det forsvinder så fuldstændig, da monsteret vækkes, og at han så begynder at frygte og bliver virkelig bange for det. På side 121 har jeg endnu et citat med, og det starter med, men nu da jeg var færdig, forsvandt den skønne drøm, og åndeløs rædsel og afsky fyldte mit hjerte. Og det var så her, man kan se, hvordan han er rædselsslagen for det her monster, han har skabt, at det lige pludselig kommer til bevidsthed, og det begynder at rejse sig op og bevæge sig. Og det er sådan en fuldstændig ny tilgang, han får til sit smukke svendestykke.
og det er bare, at det er forfærdeligt, det han har lavet, og han kan godt selv indse det. Så det er virkelig frygten, der overtager videnskabsmandens sind. Øhm, og der bliver jo illustreret, hvordan et menneske gribes af en stemning bestående af storhedsvanvid, fordi Frankenstein, han har simpelthen så meget storhedsvanvid. Han er besat for det her eksperiment til at lykkes, så han kan slet ikke stoppe med det, og han tror jo nærmest, han er Gud, fordi han kan skabe noget levende ud af noget dødt. Og det er det her storhedsvanvid, der driver ham fuldstændig fordærv om, ja, senere en menneskelig tragedie nærmest. Øhm, og det er netop fordi, det er jo, hans tørst efter resultater, det gør ham blind over for konsekvenserne. Og det er jo enorme konsekvenser, det her monster får, eller giver ham, eftersom han mister hele sin familie og sine venner, og til sidst så dør han jo også selv. Øhm, så, så Frankenstein, han indser jo, på trods af sin storhedsvanvidsfyldte tankegang, at han har fejlet, men han indser dog ikke, at hans mangel på empati og erkendelsen af det gode i det grufulde, det er jo så det her, der sætter en kæmpe bølge af perfidi, perfidi og katastrofer i gang. Og det er så det, der illustrerer hele bogen, at selv de bedste intentioner, det kan føre til fordærv og katastrofer. Og det der med, at man ikke skal prøve at overtage Guds rolle, som Frankenstein jo gjorde. Og det er netop det, der er det centrale i bogen, at sådan et oplagt dilemma, det stadig kan sættes i hverdagens perspektiv, selvom det er 200 år siden bogen er skrevet. Så har jeg også lige et citat på side 154, jeg synes også skulle med. Jeg bar et helvede inde i mig. Det er så et citat, altså, hvor man ser, hvordan Frankensteins monster, det føler sig. Og at de føler sig anderledes og aggressiv. Og det skyldes netop den her ensomhed, som de begynder at erkende med tiden. Fordi det hele tiden, som en nyfødt baby, lærer nye ting, opfatter nye ting igennem sine sanser. Og det så forstår, at det er den eneste af sin slags, så det faktisk er virkelig meget alene. Og det er så også derfor, de begynder at handle, som det gør, det her monster. Med at det vil også skabe kontakter, og det vil kunne føle kærlighed, og det vil ikke bare være alene, det vil have en partner. Og det er så det, der gør, at man efter at have læst bogen, man sidder lidt af en følelse af medlidenhed over for Frankensteins monster, og man er jo så lidt, man foragter lidt selve Victor Frankenstein, fordi at han simpelthen har skabt det her monster uden at tænke over konsekvenserne, og kun har fokuseret på de resultater og det her med at gøre noget nærmest guddommeligt. Ja, så vil jeg snakke lidt om samlede fortolkninger og placering inden for perioden. Og den her roman fra Mary Shelley, den belyser jo både Frankenstein selv, men også hans skabelse, og hvordan de endeligt, altså til sidst i bogen, driver hinanden ud i fuldstændig vanvid, fordi at de begge to mister alt, hvad de har. I starten der har monsteret selvfølgelig heller ikke noget, det har du ikke gennem hele bogen, men det prøver jo at få noget af det her monster, og Frankenstein han mister jo alt, hvad han har. Og det er derfor, det er fuldstændig et håbløst tilfælde at prøve at gøre sådan noget, som Frankenstein gør, fordi det virkelig er et brud på moralens lov at prøve at lege Gud. Og det er jo så nærmest et bevis for, hvordan han bliver straffet, synes jeg i hvert fald. Og man ser jo ham også, altså han er jo ikke religiøs på nogen måder. Altså for eksempel den måde, han beskriver kirkegården på, som bare for ham er et sted, hvor der ligger en masse legemer, og så er der ikke mere i det. Det er et sted, hvor man opbevarer lig. Og han prøver jo netop på at optage Guds rolle, men ikke via religion. Det er mere bare med at gøre nogle af de ting, som et menneske egentlig ikke burde gøre, som ikke er virkelige. Og det er så fuldstændig overhånd for ham. Og derfor vil jeg så sige, at budskabet i den her bog, det er, eller det skal illustrere, hvordan man ikke skal prøve at overtage Guds rolle, da man ser, hvilke konsekvenser det har for Frankenstein. Og især fordi han er fuldstændig blindet af den her ambitiøse tilgang, han har til sit eksperiment.
Ja, og selve bogen, det er jo en fiktionbog, eller en fiktion, og hele miljøet, det associeres med ubehag og dysterhed, og det er med den her kirkegård, som der meget af det forsker på, eller foregår på, og inde i et laboratorium, hvor der bliver eksperimenteret med mennesker. Og det er for eksempel nogle af de kendetegn, den her bog er skrevet inden for hvilken periode som det er. Og det er jo så gotisk litteratur, som jeg lige vil komme ind på lidt senere. Men samtidig også noget, der kendetegner den her periode, det er de grænseoverskridende elementer og situationer af noget overnaturligt, altså nogle overnaturlige eksistenser, som for eksempel Frankensteins monster, der begynder at tyrannisere menneskerne. Og det er jo så netop det, Shelley, hun sætter i fokus, hvilket er meget, eller altså det er meget ukonventionelt for de synspunkter, der ellers var i romantikken, da, altså for den gotiske litteratur, det er egentlig en del af romantikken, men den er meget mere sådan dæmonsk og dyster og trist og sådan, og det er også det, som man ser i Frankenstein, altså der er jo ordvalg her som dæmonske lig og sort og trist himmel, og det er igen noget, der fremhæver de her gotiske træk fuldstændig og komplet. Øhm, Derudover så den gotiske litteratur, den handler meget om forholdet mellem Gud og mennesket, men på en meget, meget mere oprørsk måde, end den gør i romantikken, hvor det er sådan helt idyllisk og altså hvor der er virkelig sådan harmoni. Det her, det er jo nærmest det modsatte, hvor der sådan, hvor mennesket prøver at overtage Guds rolle, og så det tager fuldstændig over, når det ender ud i tragedie og katastrofe, som romantikken jo ellers ikke gør. Så alt i alt, der er det jo bare virkelig, der er det jo et overnaturligt og okkult og dystert tema, og det er jo netop Frankenstein, der er et klassisk eksempel på det her tema. Ja, og en personlig vurdering, det vil jeg sige, at altså man kender jo, eller det tror jeg de fleste gør, men jeg kendte i hvert fald lidt til selve historien om Frankenstein, inden jeg begyndte at læse den. Men jeg må sige, at jeg blev lidt overrasket over, jeg vidste jo godt, det var en gyser. Jeg vil ikke sige, jeg synes, den var sådan meget uhyggelig på den måde, men jeg synes, den var meget trist og sørgelig, fordi at Frankenstein, han driver sig selv i fordærv, og han kan ikke rigtig se det. Det går ikke rigtig op for ham, man har, altså ja, som tidligere sagt, man har medlidenhed med monsteret, det er en ting, men at Frankenstein, han er så blindet af sine ambitioner, de går hen og tager fuldstændig overhånd for ham, det synes jeg, det er næsten lidt for meget. Og så det her med, at moralens love bliver brudt, altså med, at han prøver at lege Gud, og selvfølgelig er der også vist, hvordan han bliver straffet for det jo. Men det var i hvert fald det, der gjorde mest indtryk på mig, fordi jeg har aldrig nogensinde læst noget gotisk litteratur før. Men det blev så virkelig understreget her, da jeg læste det her værk. Og det var også derfor, det var noget helt nyt for mig selvfølgelig. Men alt i alt, så synes jeg, det var en rigtig god bog. Det synes jeg. Især fordi, at der var noget helt nyt, det der med, at der er nogen, der prøver at lege Gud, og så tager det selvfølgelig fuldstændig overhånd for dem, fordi det kan man jo ikke. Mennesker kan ikke lege Gud. Og det var så her, hvor man så ser, hvordan Frankenstein han bliver straffet. Hvor han mister alle rundt omkring, og han til sidst ender med at dø.